Hej, og i dag skal vi faktisk... Altså, hvis I har skrevet hej, valgte jeg lige om i kommentaren. Så i dag, vi laver... tricksvideoer. Vi laver parkourvideoer i dag. Vi skal ligge så vinken, når det er. Ja. Og Liam, han filmer lige nu. Så det her, det er ruten. At vi løber her. Aha. Kom tættere på kamera. Kravler op her. Aha. Så springer vi her op. Og så leger jeg, til vi springer. Nej, og så gør vi det her. Oh shit. Og så... Nej, det var det. Prøv at kigge her. Når vi er herovre. Når vi er herovre. Kamera filmer. Når vi er herovre, så går vi et trin ned igen. Og så gør vi sådan her. Og så tager vi fat i opgangen. Og så begynder vi bare at lave igen. Og hvis man ikke kan den, så går man videre hertil. Og kravler helt herop. Helt i toppen. Og der bliver også taget tid. Den bedste tid vinder. Nej. Okay. Og så til sidst, så skal vi hurtigt bringe den her. Han har et stort rev om der. Hvad? Og så gør vi sådan her. 3, 2, 1, spring! Og så er tiden færdig, når man har rørt en af dem her. Ikke tid. Okay, der er ikke tid alligevel. Men den, der kan gøre det hurtigt. Ja. Du starter. Ja. 3, 2, 1. Du tæller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Og så skal jeg komme 9, bestemme, hvem 10, der har vundet. 11, 12. Måske tæller I fra 12 af. 13, 14, 15, tilbage 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27. Nej, 28, fordi jeg glemte lige at tælle en gang. Ja. Så er det mig. Og så er det hans tur. Let's go. 3, 2, 1, nu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Du tæller for rundt. 9, nej, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Okay. Skriv ned i kommentaren, hvem der gjorde det bedst, synes I. Er det mig eller Liam? Nej. Lad os lige gøre noget sejt. Kan du noget sejt? Ja. De skal se. Okay, gør det. Dem, der hader Ronaldo, de skal bare se den her video. Hvis de elsker, så må de ikke se den. Angel Messi, Messi! Han elsker Messi! Okay, go. Ja. Hvad fanden laver du? Hvad gør det? Ja, det der, det er sejt. Vi ser noget sejr. Liam, kom ned. Han er over der, du hænger der. Skal jeg stands? Ja. Bare her. Liam. De to til at filme. Okay. Nu får jeg lige om telefonen her. Er I klar til at se noget sejt?
de er faktisk ikke her. Hvad fuck laver han? Hvad fuck laver han? Måske ryster I det, fordi jeg gør. Det ryster lige lidt på grund af, at lige om gynger, siger han. Måske kan jeg ikke helt som på ham på. Måske stopper jeg lige der. Okay, jeg flyver bare lige. Og skal vi sådan her? Nej! Det var ikke det. Nej! Kig her. Du må godt se her. Og jeg vil gerne lave et fedt træk. Så jeg sådan her. Enten det, eller så gør man sådan her. Skravler I heroppe? Du skal ikke zoome ind. Nej, det var helt zoomet ind der, det var. I flyver bare lige. Og så kravler jeg hernede for at imponere dem. I tænker nok, hvorfor skal man kravle op for at kravle ned? Ja, det tænkte jeg også første gang. Men da jeg prøvede, der så det mega fedt ud. Skal I sådan? Bum! Du falder lige om lidt. Hej mine fans! Jeg har det ikke særlig godt. Hvordan kommer du ned? Hvordan? Og så gør vi sådan her. Jeg tror ikke, jeg kan det. Men jeg er en anden Spider-Man. Skal jeg vise? Wow. Jeg er den ægte Spider-Man, bare lige så de ved det. Spider-Man! Spider-Man. Altså, man kan slet ikke se det. Hvad har du gang i, tænker I nok? Det ved jeg heller ikke. Lad os se. Jeg kravler op med ham, så vi kan se ham bedre. Ja, han er lidt sindssygt endnu. Min far, han har engang været. Han har været i en film som Spider-Man. Ah. Ja. Fedt. Ja. Og hvis han der kender I ham, så må I godt hoppe ned og like og abonnere den her video. Og hvis I ikke, så bare like. Hvis I har set nogle af mine videoer, så bare like. Og hvis I er nye på kanalen, så bare like og blive en del af familien. Og nu må vi tale om Spider-Man. Men jeg har sådan et her ur lige nu på. Så kan man mega mange ting. Liam, hvad laver du? Skal jeg bare stoppe videoen? Nej. Hvad laver du? Så laver tricket. Der er allerede gået 2 minutter. Ja, jeg bruger trækken på 2 minutter. 2 minutter er trækken. Nej, faktisk 3. Okay, så stopper vi. 2 minutter var tricket. Okay. Nå, tricket var tricket. Nå, tricket var 3 minutter. Ah, det giver bedre mening. Kom nu. Kom nu. Vi er i gang. Okay, så kom. Vi er i gang. Nå, du går for lige. Hold op der og gå hele vejen. Stopper vi nu?